Lad os alle bede. Herre Jesus, vi takker dig for, at den hellige ånd udgår fra dig. Og nu beder vi om, at vi må gøre erfaring af det. Vi beder om, at du vil lukke dit ord op for os og føre os ind i dit ord, ind i den hellige alvor og ind i den salige fryd. Den jubel, denne glæde, det er for os, når vi lukkes ind i evangeliet i dets rigdom og fylde, og ser, at alt er vel med os for Jesus skyld. Giv os det i din nåde. Amen. I dag på søndag Septuagesima, så er teksten skrevet hos Matthæus i kapitel 20, vers 1-16, og lyder således i Jesu navn. Jesus sagde: Himmeriget ligner en vingårdsejer, der tidligere om morgenen gik ud for at leje arbejdere til sin vingård. Da han var blevet enig med dem om en dagløn på 1 denar, sendte han dem hen i sin vingård. Ved den 3. time gik han ud og så nogle andre stå ledige på torvet, og han sagde til dem: Gå I også hen til min vingård, så skal jeg betale, hvad I har ret til. De gik derhen. Ingen. Igen ved den 6. og den 9. time gik han ud og gjorde det samme. Ved den 11. time gik han derhen og fandt endnu nogle stående der, og han spurgte dem: Hvorfor har I stået ledige her hele dagen? De svarede ham: Fordi ingen har lejet os. Han sagde til dem: Gå også I hen i min vingård. Da det blev aften, sagde vingårdens ejer til sin forvalter: Kald arbejderne sammen og betal dem deres løn, men sådan, at du begynder med de sidste og ender med de første. Og de, der var blevet lejet i den 11. time, kom og fik hver en denar. Da de første kom, troede de, at de ville få mere, men også de fik hver en denar. Da de fik den, gav de ondt af sig over for vingårdsejeren og sagde: De sidste der har kun arbejdet 1 time, og du har stillet dem lige med os, der har båret dagens byrde og hede. Men han sagde til en af dem: Min ven, jeg gør dig ikke uret. Blev du ikke enig med mig om 1 denar? Tag det, der er dit, og gå. Jeg vil give den sidste her lige så meget som dig. Eller har jeg ikke lov at gøre, hvad jeg vil med det, der er mit? Eller er dit øje ondt, fordi jeg er god? Sådan skal de sidste blive de første, og de første de sidste. Amen. Se, denne lignelse, den drejer sig om de arbejdere, som begyndte allerførst og har arbejdet gennem alle 12 timer. Så langt var arbejdsdagen. Og det vi må tænke på her, det er et samfund, hvor det at gå sulten i seng bestemt ikke var noget ualmindeligt i ganske almindelige hjem. Det var strenge tider. Hvis vi nu tænker på de første, så har de været jublende lykkelige, da vingårdsejeren henvendte sig til dem og sagde: Gå I hen i vingården. Så får I dagløn. Daglønnen var nemlig 1 denar for 1 dags arbejde. Den fik de. Men tænk, i aften, der kan vi gå hjem. Og på hjemvejen, der kan vi købe korn. Sådan at vi har alt, hvad vi behøver. Både til mand og kone og børn. Ingen skal gå sulten i seng hjemme hos os i aften.
Og her er vi jo inde i noget, der virkelig har betydning for mennesker. Den med sulten. Så de var lykkelige for. Dejlige for. Se, hvis vi nu forestiller os, at den her lignelse skulle ende godt, så skulle den ende med, at der skete det, at da de arbejdere, der kun havde arbejdet 1 time, kommer derhen, så får de en denar. Det gør de folk også, der arbejdede i 11 timer. Men det er sådan, at de folk, der arbejder 11 timer, de kan gå hjem, og så kan I sige, nu skal I høre. Noget meget glædeligt og skønt. Nemlig, at her har jeg fået den denar, som jeg normalt får for at arbejde en dag. Men vingårdsejeren var så god, så han også gav de aller sidste en denar, så de også kan blive med i dag. Børnene kan blive med det. Synes I ikke, det er dejligt? Se, hvis det var endt sådan, så var det jo ikke godt. Men sådan ender det ikke. Der kommer en konflikt mellem vingårdsejeren og de folk, der arbejdede i 11 timer. Vi bliver klar over, at sindet hos dem, hjertet hos dem, det er forbitret. Dette her, det oplever vi simpelthen som uretfærdigt, sådan er det. Vi har båret dagens byrde og hede, og det har været surt. Så kommer der noget, som man også synes er ret rystende. Det er Jesu reaktion, hvis vi ser ham som vingårdsejeren. Han siger nemlig noget til dem, eller til deres repræsentant, det er en, han henvender sig til. Det er altid så personligt, når Jesus han taler. Han siger, at dit øje det er ondt. Hvad betyder det? Jo, øjet, siger Jesus i bjergprædiken, det er sjælens spejl. Dit hjerte, dit sind, dit indre, det er ondt. Sådan er det. Og så siger han nogle ord til dem, som jeg synes er ret rystende. Det er, tag dit og gå. Hvorfor er de ord rystende? Det er fordi Jesus anvender dem i andre sammenhænge, og der er det frygtelige ord. Han anvender dem i Matthæus evangeliet kapitel 7, vers 22, hvor han siger til nogen, der også kan fortælle om alt, hvad de har gjort for ham. Gå bort fra mig. I som øver uret. Der har du det igen med. Gå fra mig. Det er jo forfærdeligt. De skal gå til ilden. Den evige. Du møder det også i Matthæus evangeliet kapitel 25, hvor der taler om verdensdommen. Der er der også nogen, Jesus siger til, at de skal gå bort, og han kalder dem forbandede. De skal gå til helvedes evige ild. De skal gå bort fra ham. Tag det der er dit og gå bort. Tænk, hvis det skal være de sidste ord, du skal høre af Jesus. Nu er det jo sådan, at i lignelserne, der kan for eksempel en dag betyde et menneskeliv. Så vi kan sige, at her møder vi nogle mennesker, hvor det begynder så godt, for de bliver udvalgt frem for alle andre, og får løftet om en denar, og de får en denar. Det begynder veldig godt. Men det ender så skidt for de mennesker.
Og så kan vi ikke være med at spørge, taler Bibelen om kristne, hvor det begynder så godt, men ender så skidt? Det gør det rent faktisk. Når det begynder så godt, så begynder det med, at de får noget alene. Det er jo det, der lukker himlens port op for mig. Det var noget, er bare noget, af noget frelste Jesus mig. Der er jo ikke noget, der er mere skønt end at møde både nogle og ældre, som står der lige ved begyndelsen, lige på tærsklen, og har fået noget midt i hjertet. De stråler jo i en sådan grad, som er helt forunderlig. Så man kan se det på nogle gange. Jeg husker, at jeg sagde til en af lærerne på skolen, har du lagt mærke til Mogens, det var en færing, har du lagt mærke til ham? Han har fået evangeliet at se. Så sagde Hans Vilhelm til mig, det var mærkeligt, sagde han, for jeg synes, han har strålet. Ja, det gør man, når man får noget ind i hjertet. Når man virkelig kommer ind i hjertet og sind, at jeg er frelst af barnet. Uden nogen fortjeneste af frelst. Sådan begynder et Guds barn. Men så er der nogen, der kører fast under dagens byrde og hede. Og det er dig, jeg vil sige lidt ord til her i dag. Du der føler, at jeg kan køre fast. Det begyndte så godt, men jeg må nok sige, at jeg synes, det er ikke så let at være en kristen. Jeg synes, der er så meget, man skal. Og jeg synes ikke, at det lykkes for mig på den måde, jeg så gerne ville, det skulle være. Du kan bare tænke på sådan noget som, hvordan man skal være over for sin næste som kristen. Og når du taler om, at man skal elske sin næste som af sig selv, så synes jeg altså godt nok, at det er noget at kræve af mig. At jeg skal elske min næste som mig selv. Jeg synes ikke, det går allerbedst med det. Jeg synes også, at man skal ligesom elske alle i menigheden. Det er jo noget, der er utrolig vigtigt. Den indbyrdes kærlighed i en menighed. Afgørende. Ja, jeg synes nok, men ligefrem elske de folk. Og i hvert fald elske dem alle. Det synes jeg nu altså. At hvis det Gud vil, ikke sandt? Så, jeg ved ikke. Og så synes jeg også, at der er så mange krav. Der er jo krav om, at man skal være Jesus bekendt og vidne om ham og tjene ham. Det er. Ja. Der er også krav om, at man skal høre Guds ord, læse Guds ord og bede. Ja, man skal gøre det uafladeligt, står der i Bibelen. Ja, det kan man vel ikke sige, at jeg gør. Det er krav. Og så er der også mange steder i menighederne, hvor det er sådan, at der skal gøres mange ting i menighederne. Og det skal der jo faktisk også her. Vi har jo ikke nogen ansat til at gøre rent her, for eksempel. Det er vi ikke. Og skal der så ikke gøres rent? Jo, det skal der jo alligevel. Jamen, selvfølgelig, det er også krav her. Man skal det ene og det andet. Skal laves kaffe og bages og der er mange afgørelser. Man skal også til bestyrelsesmøder. Hvad ved jeg? Mange ting. Krav. Der er mange krav i menighed. Jeg synes efterhånden, der er krav og krav, siger du, når man er blevet kristen. Det kommer man vel ikke udenom. Alle de mange krav, der er. For ikke at tale om, at man skal holde Guds bud. Alle kravene. Det er bestemt ikke helt let. Hele tiden det.
Det virker næsten som om, at Gud han ser, nå, det lykkedes heller ikke for dig i dag. Jeg føler Guds bebrejdende blik, synes de. Fordi jeg ikke opfylder kravene. Og så synes man, at det bliver ikke som det var i begyndelsen. Nej, dengang var det dejligt, men nu er det blevet hverdag, skal jeg love for. Og derfor har jeg også mødt kristne, der sagde, eller forhenværende kristne, der sagde, at det at ligesom erkende, at man var færdig med kristendom, det var nu en dejlig dag. For at kunne ikke blive ved, en udtryk det sådan, at jeg tænkte så, at du må omvende dig igen, for det er ikke ordentligt længere. Og så omvendte jeg mig. Men så gik der ikke lang tid, så blev jeg klar over, at du trænger faktisk til det igen. Og så jeg blev så træt af, at jeg skulle omvende mig i tid og utid, indtil jeg fik sagt, nu tror jeg det. Det oplevede som befrielse. Og så bliver øjet ondt og sindet forbitret. Sådan er det gået ikke helt få kristne. Det blev surt for dem at være kristen. Ja, man kan være på en bibelskole, og i sit indre have en mærkelig fornemmelse af, at om 3 eller 5 år, så er jeg faktisk ikke kristen længere. For jeg mangler noget. Der er noget galt. Du kan kalde det en sygdom, der er kommet ind i min kristendom. Hvad er det, der er galt? Det er, at du ikke har set, at i kristendommen er der ikke noget krav. Ingen krav. Det forholder sig sådan, at alle krav, som skulle stilles til dig og mig, de blev stillet til Jesus. Og han har opfyldt dem i dit og mit sted. Og når han har opfyldt dem i dit og mit sted, så er der ingen krav til os. Ingen. Så siger du til mig, det kan jeg ikke forstå, det du siger der. For jeg synes godt nok, at der står meget om krav i Bibelen. Der står der, du har selv lige nævnt det, at man skal elske sin næste som sig selv. Det kan du da ikke komme udenom, at man skal. Det kan jeg ikke komme udenom, nej. Men det er ikke noget krav. For der er ingen krav. Jamen, man skal da også høre Guds ord og bede. Det skal. Men det er ikke noget krav. Her er noget, der er vigtigt, du forstår. Ingen krav. Du frelses af noget alene, uden nogen form for krav. Hvorfor gør du det? Det er det, fordi der i Guds ord er noget, der hedder nåderet. Det er meget vigtigt at forstå det. Det oplever du i teksten her. Fordi der sker jo så det, at efter han er blevet enig med de første om, at de skal have en denar, så går der hen igen 3 timer senere, og så værver han nogen, og der siger han noget til dem. Han siger ikke til dem, at de skal få en denar. Han siger heller ikke, at de skal få mindre end denar, men han bruger et udtryk, som du skal mærke dig. Han siger til dem, så skal jeg betale jer, hvad ret er. Det siger han. Og det skal du lægge mærke til. Hvad er det, de så får? De får det, der ret er. Da de får denaren. Men er det ret, at de skal have denaren? Ja, det er ret. For det står jo her.
Det er godt nok ikke den ret, der anvendes i samfundet i øvrigt, men det er nåderetten. Og her skal du forstå en ting. Der er en, der har vundet din frelse fuldstændig. Vundet den så absolut, så det er ret, nåderet, at du får den gratis. Uden noget krav, uden opfyldelse af nogen art af noget alene. Her er det utrolig vigtigt, at vi får det ind i vores liv. For sagen er nemlig den, at den kristendom, hvor du lever hver eneste dag, er noget alene. Det er jo så vidunderligt. Så forunderligt. Hvorfor? Fordi der er to ord, der er forbundet i skriften mange steder. Det er ordet nåde og fred. Hvis det var sådan, at det var noget, du skulle få ret til gennem et kristent liv, så får fred. Aldrig. Og det er jo det, som man ikke får, når sygdommen kommer ind i kristendommen. Og man begynder at opleve den som krav, så er man jo glidet ud af noget af kristendommen. Det er jo det frygtelige. Min ven, det må aldrig ske i dit liv. Aldrig. For det er en sygdom til døden at glide ud af noget af kristendommen. Hvor jeg får alt uforskyldt. For der er jo nemlig noget helt vidunderligt. Det er at få det ind i sind og hjerte og tanke, at som det var i begyndelsen, sådan er det også til sidst. Her er der et evangelium i lignelsen. Da I begyndte, så stod det med denaren som et løfte. Du skal få en denar. Da de står ved afslutningen, og dagens timer er forbi, der står de med det, de fik som løfte. Som en kendsgerning i deres liv. Når Herren kommer dig i møde med løftet om noget ved begyndelsen, så er det nøjagtigt den samme nåde. Nøjagtigt, som du får ved slutningen. Du frelses ved begyndelsen af noget alene. Og du frelses også ved slutningen af noget alene. Der er noget med, det er den ting er alene, der skaber en mærkelig koncentration om den, og også en skønhed om den. Jeg kan bruge et billede på det. Så er der en keramiker, der hed Gertrud Vasegaard. Og hvis du ser billeder af hendes hjem, hvad tænker du? Det var godt nok mærkeligt. For i en stue på en stor væg, der hænger der midt på væggen et ganske lille billede. Der er ikke andet end et ganske lille billede.
Så siger du, ja, det er den her minimalistiske strømning. Nu er det noget, hun havde fundet på, skulle være sådan længe inden den kom. Men der er noget af det, at det ikke er overhængt. Og det kan man bestemt ikke sige, det er jeg. Nogen siger, det virker nærmest buddhistisk, det der. Sådan en måde at indrette sit hjem på. Og mange af jer vil sige, det er i hvert fald ikke noget, jeg kan tænke mig. Nej. Men jeg tror alligevel, at du kan have en følelse af at forstå, at der er noget, der på en måde alligevel taler til en. Et lille billede, der bare hænger der år efter år. Det taler noget. Og det ser man. Ser på væggen her bag mig, så ser du bare et kors. Og der er en, der har foræret os fadervor, det hænger nede til venstre. Det kunne I jo egentlig godt have hængt op her ved siden af her. Fadervor her. Det har Jesus jo lært os, og det er den vigtigste bøn overhovedet. Der er nogen, der siger til mig, jeg kan ikke bede. Så spørger jeg, kan du ikke det, siger jeg så? Kan du ikke fadervor? Jo, det kan jeg godt. Det kan fadervor, kan jeg godt, det er ikke det. Jamen, kære ven, det er jo den vigtigste bøn overhovedet, siger jeg. Som Jesus har lært os. Og vi får lov at bede efter ham. Alligevel vil jeg ikke have fadervor op her. Der skal kun være én ting her. Det er et kors over et alter. Det er det eneste. Hvorfor skal det være det eneste? Jo, for det får en særlig betydning, når det er det eneste. Og sådan er det med noget. Den vil Gud skal være det eneste. For en vinding, at ham, der har på denne kors, han skal have al æren. Hele æren for din frelse. Og det får han jo kun, hvis nåden bliver det eneste. For nåden er kommet ved ham. Og så siger Gud, når du skal frelses, min ven, så skal du ikke komme ned. For frelseren er kommet med nåden. Og det er grundlaget for, at en synder som dig og mig kan blive frelst. Nåden alene. Og den hænger jo sammen med, at der var et offer, som er bragt. Et offer, der er så stort, så evigheden skal være fyldt af lovsang til Gud for dette offer. Der bruges der gamle oversættelse et dejligt udtryk i Salme 22, hvor det står om, at Herren troner på Israels lovsang. Lovsang til lammets ære bærer vi frem. Og der oplever vi det forunderlige, at Jesus er over det, i det, og vi bærer ham frem for Gud i vores lovsang til hans ære. Indimellem mærker du noget af det her på jorden. Når du mærker sang i dit hjerte,
Sangen om sejrsblodet. Sangen om den fulde og hele frelse og forløsning i det fuldbragte. Ja, siger du. Men kommer kravene så ikke? Nej. Aldrig. For Kristus er lovens ende. Så retfærdighed gives enhver, der tror. Og det at tro, det er at tro dette ord om noget alene. At noget er i frelst ved tro. Det skyldes ikke jer selv. Guds er gaven. Lad os bede. Lov og pris og tak og evig ære vær dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som har været, er og altid bliver en sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Himmelske Far, nu vil vi bede om det ene, at ordet alene må komme ind i vores kristenliv igen. Nåden alene, ordet alene, troen alene. Herre, du alene. Og vi beder dig om, at vi må se hele hemmeligheden for alle ting. I det at løfte vort blik og bare se Jesus alene. Vi beder dig om, at du vil lægge det ind i vores hjerter. Den forunderlige sang. Jesus, Jesus, fuldkommen nok, for himmel og jord er gemt i det ene ord. Jesus. Og så beder vi om, Herre Jesus, at du vil bevare os i nåden, så vi er klædt i nåden. Forfra og bagfra, i fortid og fremtid. Herre, gør du os til nåde kristne. For der lægger du sangen om Jesus ind i vores hjerter. Den sang, der aldrig skal forstå, for den hører evigheden til. Nu beder vi om, at vi må få noget til at synge den nu. Ophøj dig, prise dig for det fuldbragte. Ja, Herre, du må give os hvile og fred et sted, i at du har taget alle krav. Og vi får lov at være dine, ubetinget, akkurat som vi er. Og så har vi også en længsel efter at gå i dine spor og lyde dit ord. Men tak, at du siger, at det ikke er noget krav. Herre, vi beder dig om, at du også vil kalde nogle af dem, der er kørt fast ind under loven, ind i nåden og friheden i evangeliet. Gør det for Jesus skyld. Og jeg vil også bede for vores kære elever på LMH. Vi beder dig sådan om, at de alle må få denne forunderlige oplevelse, som det er, og se sig frelst ubetinget er bare noget. Beder dig om, at du også vil velsigne både Bibelskolen ved Genesarets Sø og også i Børkop. Herre, luk dit ord op, både for de kære venner, der er der for os her. Åbn skrifterne for os, så vi virkelig læser, hvad der står, og hører det
til tro og liv og glæde og salighed. Herre, omgiv os alle med frelsesjubel. Så takker vi dig også for, at du kender os i den situation, vi er i. Og vi beder dig om, at du vil tage dig af os. Beder dig om din lægende og helbredende hånd. Beder dig for Albert, for Hans Sørensen, for Gert og Thomas, og også for Gerda Hansen. Vi beder for Eduardo. Vi beder også for Tove. Og tak, at vi også må lægge Jørgen Nielsen frem for dig. Kom du til ham, og velsign du ham også nu, når han er på hospitalet. Vi beder dig om, at du vil være hos ham, og omslutte ham, og lad ham mærke din velsignende og lægende hånd. Tak, at du også kender vores venner i Konso og i Bansko. Tak, at vi må bede for Israel. Herre, du kender hver eneste der. Tak for de messianske menigheder. Bevar dem i en sand og levende tro. Kom til de forfulgte kristne. Herre, vi beder dig om, at de må se lyset og livet, og hvile i det forunderlige, at du kommer snart. Så beder vi om, at du vil velsigne vort land, hvor dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele den kongelige slægt. Vi beder for vor regering, vort folketing. Herre, giv os love i overensstemmelse med dit ord. Og vi beder om, at du også vil komme til vores missionærer, og også kalde nye arbejdere til din høst, for den er stor, og arbejderne er få. Og se også til dem, vi ikke har nævnt, den enkelte af os, netop der, hvor vi er og står. Fyld os med dig selv, med din glæde, med din tak. Herre, vi beder om, at du vil drage os ind i det dybe, forunderlige fællesskab, hvor vi ser det. Alt dit er vores. Og når så den yderste dag for os kommer, kom dig selv, Herre Jesus, og lad os se din favn åben, og bær os da som et barn på din arm op til din kind under en himmelsk velsignelse og nåde. Ja, lad os da høre englenes sang og de frelstes jubel, og selv få lov at være med. Det beder vi om i vor Herres Jesu navn. Amen. Lad os med apostlen tillede hverandre, må så Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Hellig Åndens samfund være og blive med os alle. Amen.